Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg vil erklære, at den administrerende direktør for Familieretshuset, vicedirektør og bestyrelse og ledelse, og Ankestyrelsens direktør og vicedirektør og deres bestyrelses ledelse og Civilstyrelsens administrerende direktør og vicedirektør og deres bestyrelsesledelse. Teknisk set siden 2007 og frem til i dag 2026 fremgår det jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, at borgerne, udviklingshæmmede, handicappede borgere i det danske samfund har forventet over for de danske myndigheder. Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg vil erklære, at den administrerende direktør for Familieretshuset, vicedirektør og bestyrelse og ledelse, og Ankestyrelsens direktør og vicedirektør og deres bestyrelses ledelse og Civilstyrelsens administrerende direktør og vicedirektør og deres bestyrelsesledelse. Teknisk set siden 2007 og frem til i dag 2026 fremgår det jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, at borgerne, udviklingshæmmede, handicappede borgere i det danske samfund har forventet over for de danske myndigheder. Hej, jeg hedder Leroy Jeffro Mortensen. Jeg vil erklære, at den administrerende direktør for Familieretshuset, vicedirektør og bestyrelse og ledelse, og Ankestyrelsens direktør og vicedirektør og deres bestyrelses ledelse og Civilstyrelsens administrerende direktør og vicedirektør og deres bestyrelsesledelse. Teknisk set siden 2007 og frem til i dag 2026 fremgår det jo, at de ikke er i stand til at leve op til det, at borgerne, udviklingshæmmede, handicappede borgere i det danske samfund har forventet over for de danske myndigheder.